Det her er en PowerPoint, der handler om dukkefremstilling i forskellige materialer. Det første er sanitdukker, hvor hovedet laves over en vatkugle. Vigtigt vælger vatkugle og ikke flamingokugle, fordi den smelter i ovnen. I lægger et tyndt lag rundt om vatkuglen, og så går I ellers i gang med at for eksempel skære sprækker til øjnene, husk øjenlåg og sæt kinder på og næse på og modellere ansigtet og finde ud af, hvad dukketøj den skal have. En anden type sanitdukke. I bestemmer jo selv, om det er en heks eller en trold, eller hvad det er, I vil lave, men prøv at starte simpelthen, og så se, hvad dukken den bliver til. Det er ofte mere sjovt at lave en dukke, og ikke have forudbestemt på forhånd, hvad det egentlig er, der skal komme ud af hænderne på. Her ser jeg et eksempel på et hoved, hvor der er skåret hul ind til øjnene, og hvor øjnene er en perle, der er sat ind, og så er der lagt øjenlåg på. Og det her, det er jo så nærmest blevet en trold, og den må man jo gerne overdrive. Den behøver ikke at være specielt køn. I kan komme lidt farve på med forskellige dækfarver og tone lidt, give læberne farve. Strømpedukker, der er lavet en udførlig vejledning til det, der ligger på nettet over strømpedukker. Og strømpedukker, det er simpelthen gamle nylonstrømper, der er brugt til det. Her ser jeg nogle andre eksempler, det er jo så en hel troldefamilie lavet. Og her ser vi det. Øjnene, det kan bare være to perler, en sort og en hvid perle, man sætter ved siden af hinanden. Og tænderne, det er simpelthen sådan nogle små perler. Nissemor her, der sidder og strikker. Et meget enkelt strømpedukker, som denne her er lavet af et barn, som jo ikke er særlig vanskelig at lave, og hvor den er sat på et skaft, og sådan lige til at spille med. Og et andet eksempel, som I ser her. Man starter simpelthen, når man skal lave kroppen, med at tage et blødt stykke ståltråd. Man kan bruge det, der hedder bonsai-tråd. Man kan også få noget ståltråd, der er omviklet med så nærmest snor. Det kan købes i Panduro Hobby, eller I kan finde noget blødt glydetråd. Og så former I kroppen ved at komme pladevat omkring og vikle det rundt. Og hovedet, det laver man simpelthen, som I kan se her, med en strømpe med en knuger til hver side, hvor man har fyldt vat ind i den. Og så går man ellers i gang med at lave det. Og her skal I se lidt på den. Og hovedet, det er simpelthen sådan en bøjle, der sidder deroppe. Og i og med, at der er ståltråd i den, det betyder jo simpelthen, at man kan bukke og dreje den og få den til at sidde og så videre bagefter. Den her dukke er lavet af en ung pige på et bosted, der var 15 år, der var meget glad for at lave de her dukker. Og her er hun med at klippe mønster til stoffet. Og det blev så hendes dukke. Og for hende havde det den pædagogiske virkning, at selvom hun var 15 år, så begyndte hun faktisk at lege med den dukke, fuldstændig som et 5-års barn ville gøre. Hun sov med den om natten, hun madede den, hun gik rundt med den. Og det man faktisk mente på det bosted, det var, at hun egentlig havde været udsat for incest, og der var nogle ting, som hun slet ikke havde fået styr på. Og vedkommende, der lavede dukken med hende, lavede selv sådan nogle meget frodige dukker, og som hun sagde, jamen den her unge pige, det blev, selvom hun sad ved siden af mig og lavede den sammen med mig, så blev det sådan en lille vissen mand, hun lavede. Nålefiltede dukker. I kan både kombinere nåle og vådfiltning. Det her, det er en større dukke på cirka 50 cm i højden, der er blevet på en stol. Jeg ser I dukke hovedet i tæt figur. Læg mærke til glimtet i øjet. Og en anden lidt mere dukketype. Og også nogle nålefiltede. Og man kan også nålefilte dyr, som her ulden. Og dukker kan fremstilles af meget enkle materialer. Her til venstre ser vi et trylledej, der er anvendt. Det er Duffy. Og så er der Pinocchio i træ, og endelig en heks i papmaché. Jeg synes, I skal vælge at finde jeres egen dukketype og ikke kopiere en anden. Her er en oversigt over de materialer, som I kan bruge.